Yes. Kamera lige ved at vælte. Lad os komme hjem. Lad os komme væk herfra. Flot vejr det, med blæser også meget. Jeg fik købt for 27 kroner. Købt 2 årsleboller, 4 mølleboller. Møllehjulboller, så bare en enkelt sodavand. Jeg ved ikke hvor mange penge, jeg betalte for min kassekredit. Jeg ved ikke hvor mange penge der var. Så jeg købte så lidt som muligt. YouTube-penge på fredag, så kan jeg købe noget mere der. Jeg skal ikke noget her. Filmer bare. Skal ind på den der grill igen. Jeg drejer kameraet altid, når der kommer nogen, hvis jeg kan, når jeg filmer her i lokalområdet. Jeg forsøger at filme folk for tæt på. Hvis jeg var inde i København, så ville jeg være ligeglad eller et andet sted. Yes, jeg vil proppe det kamera ned i lommen her. Yes, jeg vil hjem og pakke ud.